I dag der blev jeg ringet op nede i skolen i frikvarteret, og fik at vide, at jeg skulle møde Justin Bieber i morgen aften, og at jeg skal rejse i morgen. Så ja, jeg er rigtig glad, og jeg er rigtig spændt, og det er sådan rigtig overvældende, og jeg ved slet ikke sådan, hvad jeg skal gøre af mig selv. Men jeg skal til ballet nu, så... Hej. Hej. Hvad fanden er det for noget med, at du skal møde Justin? Jeg skal møde Just. What? I morgen. Er det rigtigt? Hej. Jeg har lige min lille søster med. Og det er aften før Justin Bieber-koncerten, og jeg skal snart i seng, fordi at jeg tænker, at jeg vil gå tidligt i seng, selvom jeg nok ikke kan falde i søvn, men jeg vil prøve i hvert fald. Ja. Glæder du dig på min vejen? Ja. Så jeg vil bare opdatere jer i morgen, når jeg vågner. Hej. Hej. Ja, jeg vågnede for cirka en halvanden time siden, og jeg er lige gjort mig klar. Vi har fået pakket det meste. Vi mangler stadig lige nogle få ting. Men klokken den er omkring 9 nu, og den 29. oktober, og i dag der skal jeg så flyve til Oslo. Og i aften så skal jeg møde Justin Bieber, og jeg glæder mig rigtig meget. Nu skal vi til at gå, og jeg har lige fået lagt nejlak. Justin Bieber nejlak. Og jeg har fået pakket mine ting, så ja, jeg vil bare opdatere i bilen. Jeg skal lave nogle film. Nu kører vi til lufthavnen. Jeg glæder mig. Jeg glæder mig rigtig meget. Glæder du dig ikke også, mor? Jo, mega meget. Nu er vi ankommet til hotellet. Vores meget fine hotel. Og hele værelset, det er selvfølgelig lilla. Så det passer jo mega godt. Nu er vi ankommet til hotellet, eller der er vi for lidt tid siden. Og vi sidder lige på værelset og spiser en donut. Og så kører vi her om en time, lidt over en time. Så er det ved at være tid til koncerten, og Laura er i gang med at gøre sig klar til sit store møde. Nu er klokken cirka 10 minutter i, at vi skal afsted, og vi går ned her om 5 minutter. Så vi ligger lige og slapper lidt af, inden vi skal ned og møde Justin Bieber. Så skal vi ud af hotellet. Så vi skal lige over til elevatoren. Vi tager trapperne. Nej. Vi tager trapperne, for jeg er lidt sent på den, så vi tager trapperne. Vi er ankommet til meet and greet området, og Vi er her nu! og min team, der skal vi ind og møde. Så jeg har fået min armbånd på her. Der er meet and greet og indgang. Så vi er rigtig klar, selvom det er rigtig koldt.
går vi mega tæt på scenen. Start med foto. Come on, I said stop it. Yo, what are you doing? Come on. Guys, yo, listen to me. Are you listening? Okay, I'm trying to wipe the floor. Give me a second, yo. Guys, no, I'm done. I'm not doing the show. I'm not doing the show. Nu er vi kommet hjem på hotellet, og som I måske kan se, så har jeg grædt. Og ja, jeg vil lige forklare sådan, hvad der skete og så videre. Jeg kom ind til der, hvor man står og venter til meet and greet, og så kan man se, der er sådan en trappe, og så kan man se sådan en gang oppe, hvor vi så først så Allison, og så var der nogen, der så Dan, og som er Justins guitarist. Og så lige pludselig kommer Justin også gående. Og han kom gående 2 gange, så jeg nåede lige at se hans bukser og nåede at se hans ansigt lidt. Og så kom vi op til meet and greet, og vi delte os op i grupper. Men så vi kom ud af meet and greet, skulle vi ind til koncerten, da der var gået lidt tid. Det var rigtig småt, og det var rigtig hyggeligt, og jeg kom ned og stå på tredje række. Helt nede foran scenen, så jeg stod mega tæt på. Og så kommer de ind og præsenterer ham og så videre, og han synger Boyfriend til at starte med. Så kaster han en vandflaske ud til til 4 nordmænd, som så får sprøjter noget vand ned på scenen. Det vil Justin så tørre op, men han havde i hvert fald et eller andet skjorte i hånden, som han gik hen og prøvede at tørre det op med. Fordi at de piger de blev ved med at rive i den der trøje, fordi de ville bare rigtig gerne have den. Og Justin han blev ved med at sige stop. Jeg prøver at tage gulvet af. I bliver nødt til at stoppe nu. Hvor de piger bare bliver ved, og de begynder at rive hans trøje og sådan, selve hans, den trøje han havde på. Hvor han så rejser sig op, tager den der skjorte, og så smider han den. Og siger, I'm not doing this show, eller sådan noget. Og så går han ud. Og så er der nogen, der prøver at stå og synge hans sange og sådan noget, og jeg blev bare mega sur. Og vi vidste godt, det var, dem jeg stod sammen med, vi vidste godt, han kommer ikke tilbage igen. Men han kom ikke tilbage, og så kommer der en ind, jeg ved faktisk ikke helt, hvem det var, men en ind og siger, Justin han har forladt bygningen, og han kommer altså ikke tilbage. Jeg er rigtig ked af det, men tak fordi I kom. Og så blev jeg så rigtig ked af det. Men jeg er rigtig glad for, at jeg har mødt ham, og det var sådan en god oplevelse. Lige bortset fra slutningen, ikke? Men jeg har haft en rigtig god dag, og mit møde med Justin, det var bare ud over alle forventninger og sådan noget. Men det vil jeg som sagt lige lave en anden video om, eller et andet klip om i morgen, fordi jeg er ret træt lige nu. Men alt i alt så havde jeg en mega god dag, og det har bare været en rigtig, rigtig god tur. Og nu skal jeg også være her hele dagen i morgen, så nu får vi se, hvad der sker.
talt med Michelle Billes. Ja. Jeg har lige været i fjernsynet i går aften Danmark. Så er vi landet i København. Og man kan overhovedet ikke se noget på videoen. Men vi er landet.